Velkommen til din lokale have- og parkservice, som har beliggenhed her i Fredericia. Der er både nye og brugte maskiner for enhver smag og prisleje. Vi tager også din gamle havemaskine i bytte, hvis det skulle være. Der tilbydes både reparation og service på alle maskiner, og hvis det er nødvendigt, afhenter vi også på din adresse, som er inkluderet i prisen. Vi afhenter i Fredericia, Middelfart samt Koldingområdet. Og hvis vi ikke har det stående, som du er på udkig efter, kan vi selvfølgelig hjælpe med at finde det.